Ællinger? Og heksemutter. Der står et spøgelse. Ja, kom i den her vej med mig. Godt hjælp. Ja. Den krimmer ikke. Regner den, hvor den krimmer ikke? Ja, den slasker lige rundt. Men jeg ved det, for det står her. Ja, det skulle være en rigtig prinsesse. Og have hun ind. Du ved noget om mig. Så prøv at fortælle de andre, så kan jeg høre på tage og sat. Så havde han en natterkale. Den kunne synge som om alle dejlige melodier. Han er jo uartig, sagde prinsessen og gik straks. Og så ryster vi bagdelen, og vi samtidig har en af hovedet. Nu kom Klodshals. Maja,